Min kæreste og jeg vil diskutere rigtig tit. Nogle de vil måske mene lidt for tit. Derfor har Johan fra Ant Living, som er ejendomsmægler, i dag udfordret os til en konkurrence for at finde ud af, hvem der har mest ret. Vi skal nemlig vurdere boliger. Sofie og jeg vil i dag få vist tre forskellige boliger. Efter hver enkelte bolig skal vi forsøge at gætte den rigtige pris. Den, som samlet set kommer tættest på, vinder. Lad os komme i gang. Og konkurrencen går ud på, at vi skal ud og se tre vidt forskellige typer ejendomme i dag. Også for at trick jer lidt. Hvad tror du, når du kigger på os to lige nu, hvem tror du er bedst til at vurdere en boligpris? Når kunderne klikker ind på vores boliger, så kan vi se, at pigerne kigger på bestemt type ejendom eller boliger. Og bestemt type billeder, som de tænder på, hvor mænd er noget helt andet. Ja, vi har aftalt i bilen, at vi har vedet om en times massage. Ikke til dig! Okay. Man er ikke glad. Nå, lad os komme ind. Lad os ind og se det. Kom indenfor. Du kan jo se, jeg har jo taget en taktisk stor beslutning af, at jeg har taget grimme sokker på. Det er nok første gang, at sådan nogle her på sokker har været. Der er to forskellige også. Ja, to forskellige. Ja, det... Ej, men det er godt. Sådan. Det er godt. Det er kørt. Det er et fuldstændig vanvittigt stort. Ja, godt. Ja, nok ja. Flot. Det, der er lidt specielt med huset, og også den historie, der er, det er en anerkendt arkitekt, der hedder Torkel Henningsen, der tegnede det. Han var best buddies med Poul Henningsen, altså han, der lavede PH-lamperne. Ja, ja. Det er sådan noget, kvinderne går op i. Det der kan du bare se, hvor hurtigt ja. Det var. Det var et trickspørgsmål, skal vi se. Ja. Jeg ser jo noget, jeg elsker her, ikke? Ja. Sorte sådan flader. Sådan marmor. Ja. Hvad hedder den her? Hvad hedder det her? Marmor. Ja. Ja da, kom on. Nu er det december, og det er gråt og lidt kedeligt udenfor. Men det er jo meget utroligt lyst hus. Vi har jo, altså, vi har jo solen fra syd her. Ja. Så I skal prøve at forestille, hvordan lyset kommer ind om foråret og om sommeren. Og derfor synes jeg godt, man kan tillade sig lidt mørkere farver, ja. Som du nævner. Ja. Nu ser jeg jo noget herover. Det er jo ikke fordi, jeg vil give min kæreste nogle hints i forhold til prisen. Men jeg ser et vinkøleskab. Jeg skal sige, i Rungsted-regi, der er det mindste vinkøleskab, jeg nogensinde har set her. Okay! Og man kan også sige, skat, nu ved jeg ikke, om du kender til mærker, men det her det er jo et smækkøleskab. Hvad vil det sige? Okay, tak. Jeg forstår, I hedder det her. Det hedder en pejs, eller hedder pejs, det en brændeovn? Ja, pejs, ja. Ja, en pejs. Gulvvarme i hele huset, undtaget første salen. Okay. Men det kan man godt mærke. Ja. Første salen, så er der også flere etager. Ja, der er tre etager. Nej. Ja. Det er typisk, at Torkel Henningsen, han var meget inspireret af sådan en togcoupé. Han var også med til at bygge nogle af DSB-bygningerne. Han havde faktisk kontor inde omkring, inde ved Villa. Her kunne jeg godt bo, skat. Skal vi købe det? Vinduerne er også rene. Ja. Okay. Jeg skal lige røre det og fedte det til. Ja, lige hurtigt. Altså, hvem ved, måske, fuck it, jeg køber den. Nej. Kæmpe kontor her, ikke? Også, Nå, det er kontorstørrelse, det her. Ja. Det er et sjovt rum, det her, synes jeg. Ja. Hvorfor? Fordi det er sådan lidt spurgt. Kan du følge mig? Lidt spurgt? Ja. Ja, okay. Du vil have en sauna herinde i stedet for. Altså, jeg kan give et lille hint. I Rungsted fra 1 til 5, så det her er sådan en 4 beliggenhed. Så har vi de store masterbedroom herinde. Det er altså det er også lækkert. Eller sådan, lige have en liggestol ud. Ja. Lige, jeg plejer gerne at sige, hvis man har de tanker i sådan en kold dag. Altså hvis man kan lide huset sådan en kedelig grøværsdag, så prøv at forestille dig, man lærer om sommeren. Ja. Kan vi lige, jeg ser et lille hus hernede. Er det et gæstehus? Det er simpelthen, tager min kammerat ikke kom i dag. Nej. Hvad var det, han hedder? Jon. Ja, Jonathan. Jonathan. Han kan få lov til at sove dernede. Han kan få lov til at sove dernede. Yeah! Gaming setup. Det er godt at se. Det er godt at se. Han representer. Hvordan rater du det? Det her gaming setup, hvis jeg skal være helt ærlig. Al respekt til det her hus. Ja. Det er et fantastisk hus, men det her gaming setup, det er muligvis det værste, jeg nogensinde har set. Ja. HP computer. Jeg har aldrig set noget. Men det kan være, det var hans første. Jeg vil nok give det en 2. Okay. Nu er det ikke fordi, jeg vil have, at den her video skal blive alt for seksuel. Men mig og Sofie, vi har snakket om, at vi gerne vil have sådan et her bad. Det her, det er fedt. Ja. Der skal i hvert fald en meter. Og man kan stå med sin mor, altså. Ja, uden at det virker. Uden at det er mærkeligt. Jeg kan også stå med min far, uden det er underligt. Altså, så det er godt. Ej, det er lækkert. Det er sådan en lille hyggelig badeværelse. Lille? Det er lige så stort som vores stemme. Hvad fanden blev han af? Ja, her. Hallo! Vi er gerne med dig gemmer jo. Det er jo det nymoderne verden, vi lever i, så vi har ikke et papskilt, men vi har vores telefon. Jeg skal lige skudt lidt højt til at starte med. Og så falder der bare en million fra. Nå. En million fra. Så er jeg ikke sådan særlig godt. Desværre. Hvad har gjort det her faldet for dig? Jamen, mest det der med, at man ikke ligger så centralt. Jeg troede, man lå mere centralt.
Og så tror jeg, at de der ekstra millioner lige havde kommet på. Okay, wow. Altså det ligger jo den gamle, gamle Rungsted. Nu får jeg det kan være, jeg skal putte nogle ekstra millioner på. Så det er den gamle del, det er der, hvor hele byen er bygget op omkring. Og det er ned mod Øresund, det er gamle sommerhusområde. 3, 2, 1, nu. Okay, spændende. Jamen, Sofie, hun har budt 15.595.000. Og Rasmus, han har budt 17 millioner lige ud, straight, fint. Prisen er 14.995.000. Nej, ej, jeg skal have 15 millioner til at starte med. Gjorde du? Ja, det gjorde ja, fuck dig, ja. Nej. Ej, det er ikke en joke, prøv at se. Nej, hvor nu om. Ej, det er okay. Dårligt. Men hey, der er stadig lang dag i vente. Jeg kan stadig nå at tage det hjem. Så jeg har kun nået 500.000 fra? Så nu kommer differencen her. Eller 600. Nej. Her kommer differencen. Nå, klasse. Lad os komme videre. Yes. Velkommen til Vejby Strand. Velkommen til det her fritidshus. Det er Charmes selvtillid og ligger der en X. Huset er fra 60'erne, midt 60'erne. Og udover det er meget charmerende, så ligger det også tæt både på stranden herover og tæt på, hvad hedder det, stationen. Det er den, der kommer fra. God beliggenhed. Rigtig god beliggenhed. Det er en af de mest attraktive sommerhusområder i hele landet. Der står en vandhane i haven. Hvad tænker vi her? Hvad bruger man den til? Jeg ved faktisk ikke, om den stadig er funktionsdygtig. Nej. Jeg tror bare, det er ved her. Men det var fordi i gamle dage, når det er for 63, så betyder det, at der havde man jo ikke vand i lejligheden eller i huset. Så gik man jo ud, så gik man hen til pumpen, og så stod man jo og pumpede vand op. Ja. Ja, okay. Det er derfor, den er her, så har de valgt at beholde den. Ja, det er jo sødt. Vi har et 42 kvadratmeter her i selve huset, og så har vi også et næks, hvor man kan sende sine gæster over. Men ellers er der faktisk to soveværelser. Ja. Okay. Ja, og så har vi køkken herude også. Altså, det er jo sådan rigtig hyggeligt. Det er jo virkelig, hyggeligt sommerhus. Altså, virkelig rart. Ja. Altså, Ej, hvor er det dejligt varmt her, den her pejs. Ja. Et brændeovn. Det giver også bare noget hyggeligt. Ja. Jeg har også sådan en ting med, at jeg kan sådan stire i flammer i sådan flere timer. Ja. Så kan jeg bare sidde og kigge. Hvad giver det dig? Det giver mig sådan varme. Ja. Dejligt. Og hvad er i gang i den? This is where the magic happens. Ja. Man behøver jo ikke mere. Nej. Der behøver ikke at være mere. Også når det er et sommerhus, et fritidshus. Altså, ja. Det er jo den størrelse, det burde være. Hvad er forskellen på et fritidshus og et sommerhus? Det er basically. Der er ikke nogen forskel. Der er ikke nogen forskel. Nej. Det, som vi også oplever en tendens, det er faktisk de her lidt ældre sommerhus. De er langt højere kurs end de her mere funktionelle, hvor der er gulvvarme, jacuzzi og sådan og sauna. Fed udsigt til, du ved igen, superior. Vi er over, og vi har udsigt til vandhanen. Yes. Altså mere kan vi ikke bede om. Udsigt til vandhanen. Siden de købte jeg for nogle år siden, så de har fået lavet her fine annex herovre. Altså man kan virkelig være mange og sove. Ja. I forhold til, hvor lille det egentlig er. Ja. Nå, hvor hyggeligt. Ja. Ej, det er cute. Ja. Oh, det ser flot ud, det der. Annexet herfra. Det tager vi. Ja. Det tager vi. Ja. Annexet eller det hele? Ja, så er vi kommet til gættekonkurrencen her på det her dejlige sommerhus her i Vejby Strand. Mm. 42 kvadratmeter plus en X, og så 1200 kvadratmeter grund. Vestvendt, kuperet terræn, en af de mest attraktive sommerhusområder i hele Danmark. Prøv at høre. Han ligger lige der. Kun 50 minutter fra København, ikke? Skat. Vi er mod hinanden. Lad være med at kigge på mig. Altså, vi er mod hinanden. Lad være med at skatte mig. Nej. Du er min fjende i dag. Jeg beskatter dig. 3, 2, 1. Der med Rasmus, han har budt, eller vurderet til 5,5 million. Og Sofie har sagt 3.725.000. Det står over til 2,345. Hvorfor gætter du 5 millioner? Du er helt væk, mand. Jeg skulle have lyttet. Det er også helt vanvittigt. Ej, men altså, jeg bliver fuldstændig psyket af det menneske, der sidder over på den sofa. Altså, jeg lever af det. Jeg lever af det. Altså, ej, det er skørt. Ja. Vi tager de første 5 minutter nu. Altså, du sagde 2-3, ikke? Ja, 2-3, 4-5, ja. Jeg sagde, jeg var lige ved at sige 2. Jeg var lige ved at sige 2-4. Ved du hvad, jeg var lige ved at sige 2,3. Nej, jeg har ikke. Differencen er her. Lad nu bare, lad mig lige gøre det. Mo, kom. Ej, Mo, gør det nu. Kom. Nej, lad nu være med det der, altså.
Så er det sidste bolig, sidste trin i tretrinsraketten. Vi skal ud og se en lejlighed, som vi står i her på Amagerbrogade. 3 værelser, 74 kvadratmeter. Udover de to soveværelser og den store dejlige stue her, så er der faktisk også et opbevaringsrum herinde. Tankerne kører allerede her. Ja, og det er også, man skal også tænke på, at det er også fire etage. Er det godt eller dårligt? Nej, det er helt klart en fordel. Ja. Nu højere du kommer, og nu højere prisen ofte også. Du får mere lys. Og mere udsigt, ja. Altså du stiger ikke ind i en betonmur. Master bedroom. Det er meget sjovt, dem der har været at se lejligheden, det er vidt forskellige. Det er enten det starterlejligheden eller studielejligheden, hvor det er en delelejlighed. Mm. Altså forældrekøb. Eller så er det også for dem, der er kommet fra villaer, der skal downsize. Ja. Sådan et her vindue, ikke? Det føler altid også lækkert, fordi hvis det regner, så føler man, der kommer regn på en, uden der kommer regn på en. Ja. Kan jeg følge? Spurgt. Det sidste soveværelse her. Mm. Ja. Selvom vi er downsized, så føler jeg faktisk, at gaming-setupet, det er Loki, jeg er blevet opgraderet lidt, hvis jeg skal være ærlig. Ja, men det, nu er det jo sådan, at det her, det får man jo ikke med, skat. Nej. Så det er jo ikke vigtigt, altså, om det er blevet upsized eller downsized. Alt der kæft, en badekar. Og jeg vil altså sige, at den er også sindssygt flot indrettet. Ja, den er virkelig flot. Lejligheden. Ja. Altså, man kan virkelig se dem, der bor, faktisk har styr på. Ja. Altså. Ja. Det er også lidt frugt, så der er plads til 2 sofaer, og også hjemmebiografer. Ej, det er stilet. Det har jeg slet ikke set. Så du har projekterne der, ikke? Ej, nej. Dronningens nytårstale der. Mm. Og så fyrkeri, som jeg måske fortalte før. Altså, det er jo stik vestvind, så det er aftenzonen igen. Det er jo den, vi gerne vil helst. Er det også det? Ja, det er aftenzonen, så man får solnedgang. Er det det, man helst vil have? Ja. Det er det. Ja, for det er ofte det, man kommer mere fra arbejde, så vil man gerne have den. Der er nogen af os, der streamer. Så reglen her, hvor hvis jeg rammer plet, så vinder jeg. Ja. Eller hvis du rammer plet, så vinder du. Ja. Den er i takt lige nu. Ja, det er fair nok. Det er fair nok, for du er så langt bagud. Den kan jeg godt give dig. Ja. 50.000 difference, så har man ramt plet. Jeg hjælper dig, skat. Okay. Men det er fordi, jeg er så sikker. Okay. Så er vi kommet til El Grande Finale. Det er nu, I skal gætte den sidste, og afgørelsen skal også komme lige om lidt. Ja. Det er en ejerlejlighed. Den ejer 4 etage. 74 kvadratmeter. Totalt istandsat. Totalt istandsat. Med indkøbsmuligheder, parkering. Ja, jeg hopper ikke på den der længere. Lad mig sige det sådan. Jeg hopper ikke på den der længere. Altan højst oppe. Ja, han bliver ved. Ikke? God ejerforening. Jeg skriver 100 lapper for den her lejlighed nu. Altså, jeg vi er helt, altså. Ja. 3, 2, 1. Okay, vi starter. Damerne først. What? Hvad laver du? Hvad mener du? Vent lige, lad ham lige snakke. Hvad laver du? Hvad mener du? Kig på dit tal. Oh my god! Jeg kommer til at skrive 34 millioner. Vent lige. Okay, det... I fjerner 0. I fjerner 0. Hvis det var en eksamen, så er du dummet jo. Vi fjerner 0. Hvad siger vi? Nej, ikke smut telefonen. Kom her. Fortæl. Snak til mig. Det er ude til 2.945.000. Hvad? 2 millioner? 945.000. Okay, så jeg er faktisk lidt tæt på her. Nej, men du er ikke 50. Så jeg vandt! Ja, selvfølgelig vandt. Yes! Ja. Nå, kun? Eller ikke? Ja, altså, ja, det er selvfølgelig slags penge, men det får også meget for det. What? Nå. Det synes jeg faktisk er billigt. Ja. Det synes jeg er nøje. Jeg tænker, okay, nu gør jeg alt for billigt. Jamen, jeg troede også, det her det var billigt, og jeg havde sagt 4 millioner. Jamen, skat, tillykke. Får jeg den? Er det min gave? For hvad? Lejligheden? Nej, sgu da. Så jeg kan sgu da ikke købe den her lejlighed. Ah, Amagerbro! Ja. 3 forskellige boliger. Sofie ender med at tage hjem med sejren. En times massage til hende. Altså, jeg var forfærdelig til det. Jeg troede faktisk, jeg ville vinde. Ja. Jeg troede faktisk, jeg ville vinde. Det er jeg sgu ked af. Du har skudt sådan noget 7 millioner af i alt. Ja, det behøver vi ikke snakke mere om nu, vel? Det behøver vi snakke mere om. Og jeg håber også, at folk, der har set med derude, har synes, det har været en fornøjelse. Mm. Så vil jeg også sige tak til Johan. Absolut fornøjelse, at du har givet at vise os rundt i dag. Tre forskellige boliger. Hvis der er nogen, der sidder derude på boligjagt, skal sælge, whatever, noget med bolig, skriv til Johan. Absolut fornøjelse, det vil jeg sige. Tusind tak.